Vi skal lave en challenge i dag, og vinderen må bestemme, hvor vi skal hen på ferie. Og taberen skal betale. Ja, så lad os komme ind i Matas. Det her er min parfume. Og det her er min parfume. Vi skal altså gætte hinandens parfumer i dag. Er din parfume noget, du vil bruge til hverdag? Ja, er din frugtet? Det er en lille snert af det. Okay. Har din parfume en snert af noget vanilje? Nej, det har den faktisk ikke. Okay. Er din god til en girls night out? Jeg tror, du vil være rigtig god med den her med piger. Men der skal ikke komme drenge der. Så bliver det for vildt. Ja, så bliver det for vildt. Jeg tror faktisk godt, jeg kan gætte din. Hvad? Du sagde, der ikke var vanilje i din. Jeg tror, din parfume er Coral Fantasy. Det er det. Jeg ved faktisk ikke, hvad din er. Du kan få lov til at dufte til den. Den er rigtig god. Mm. Jeg tror, det er Intense. Det er forkert. Nej. Jo, det er Born and Roma Extra Dose. Nej. Vi kører en ny runde. Det her, det er min parfume. Det her er min parfume. Er din parfume en, du vil tage på ud at rejse? Jeg vil tage den på et varmt sted hen, fordi den er lidt blomsteragtig. Okay. Vil det være en, du kunne tage på som gæst til et bryllup? Jeg er som gæst, ja. Er din parfume sådan en, du er med vennerne, I tager i sommerhus? Nej. Nej. Jeg tror, du hentyder til en bestemt farve flaske nu. Ja. Jeg tror, din er Born in Roma. Det er forkert. Mener du det? Ja. Hvis du gætter rigtigt nu, så har du vundet. Så har jeg vundet en valgfri tur i verden, og du betaler. Verden. Tænk bare Europa. Jeg tror, du har valgt den originale Born in Roma. Det er rigtigt. Nu bliver jeg ruineret. Ja.